Leute, alles zusammen, auf jeden Fall ein Video. I dag så vi på Mappy, og vi har sat Hjalte med, og der har jeg simpelthen været research herinde, og der er sket en masse nye ting. I hvert fald, så, ja. Yeah. Til at starte med, så vil jeg bare lige sige, at hvis du trykker tab, så kan I se i tredje kolonne ned cirka. Der er jeg blevet hævet, men i hvert fald, den første ting. Så har vi fået en ny map her, og så har vi fået, vi kan se, har vi, jo jeg tror jeg har i min PV 100, bare lige for at, altså bare lige vise det her. Så har vi sådan, hvis vi tager de her flasker, og så højreklikker der, så kan I se, så når man har taget alle sammen, så kan man enten modtage penge selv, eller donere penge til den fattigste på Mappy. Hvilket, det er jo super fedt, at man sådan kan hjælpe andre på en anden måde, hvis, når man bare prøver det alligevel, ikke? Jeg tænker bare lige, vi kan game alle de ting, der lige er. I hvert fald, og så er der også kommet daily missions på serveren, som vi tænker, vi også godt lige gør noget klar. Og så tager de her 3 cookies. Det er 150-400. Og I kan se, der er kommet en daily key her. Og så har vi de to normale der. Og så har vi strikesuperkeen, og så har vi fået en rookie, som snart kommer op i hvert fald. Men jeg tænker bare lige, at vi vi tager lige de her to keys i hvert fald. Godt, der fik vi i hvert fald lige fyret de to keys, og så har vi den her endless chest, hvor vi fik nogle golden apples. Hvilket er super nice, og det kan vi egentlig bare lægge ind til vores PV2. Skal vi egentlig ikke bare lige cut til, vi jumper, Hjalte? Jo, lad os gøre det. Godt, så er vi tilbage, og vi har taget til Marco her i hvert fald. Og så tænker jeg, skal vi ikke bare lige putt? Og så tager vi også lige pregap, og så skal vi tage, jeg tager et random TV. Så vi lige kommer lidt længere væk fra spawn i hvert fald. Og så kan vi måske lige starte med at... I kan nok også se, at jeg har en ny pack på i dag. Hvilket, det er meget nice. Og der er en random key her, den vi lige kan gå ind og tage. Og jeg kommer til at trykke på en forkert knap. Fik vi 200. Så må jeg sige, det er jo nemlig 200 kroner. Og vi tager dem her. I hvert fald, og Hjalte, du er også jammer. Jeg ser dem. Jo, jeg er jammer. Der er der. Så ja, vi kan i hvert fald lige prøve at se, om vi kan få en taget nogle af vores. Hvor er der en random key der? Snupper jeg lige. Og så kan jeg også gå ind i startrevinen og tage den random key. Jeg tænker i hvert fald, at jeg måske lige kan vise alle random keys, sådan, hvis jeg har problemer med at få penge. Så er det i hvert fald en måde at starte på, er det ikke, Hjalte? Jo, det er en meget god måde. Man kan få ja. Gode gevinster. Man kan få op til 2.000, og så er der simpelthen også blevet til for lidt lavere priser, sådan, så man fik ret mange penge før i hvert fald. Og vi skal have hashtag GG. Der var en, der lige købte tog. Og jeg tænker, at vi går sådan lidt ned bag i, sådan, så vi ikke får alle de der er stegt. Der er mange, der allerede er sindssygt stegt herinde. Det er jo bare fedt for dem, kan man sige. Vi lavede også et kæmpe drop party, da vi åbnede. Så. Ja, der droppede vi også... var det Ichibo, hvis jeg ikke tager herfra? Jo, tror jeg. Jo, det var en Ichibo, vi droppede, og der fik... der fik Jinx så bogen, og ja, så fik han opgraderet til Mario. Så det var egentlig meget fedt for ham, kan man sige. Og der står hun nede i... Der tænker jeg ikke, vi skal ned i ravinen. Hvorhen? Nede i ravinen. Er nogen nede i ravinen? Skal vi freaker bare for dem, Hjalte? Kan vi gå for dem, eller hvad? Ja. Lad os bare, vi skal ned. Freaker os. Jeg bugger. Fik en. Jeg pregapper. Må jeg ikke bare Simon hen? Ej, jeg kommer ikke op her. Nej, mand. Jeg fik en. Jeg har mig i fire. Og nu kommer de alle sammen op på, seriøst. Ja, de er jo også et rigtig stort team herinde. Desværre den... Det er så de samme, der sådan... Ej, jeg er pæn. Det er måske lidt ærgerligt, kan man sige. Men ja, det er så, hvad det er. Jeg fik lige... 3 eller sådan noget. Jeg er på en hernede bag huset. Og jeg bugger der. Ej, jeg er dum. Jeg fik ham. Kom bare ned i noget normalt lige her. Åh, shit.
Der ligger lidt en sounder her, vi måske lige kan prøve ud. Der var et Mario så. Lad os bare lige prøve at lægge ind, sådan, så kan det være, at jeg får meget af det. Ja, vi fik alt sammen. Og hvad sker der? Det var meget nice, vi lige fik ham. Så ja. Yeah. Der fik vi lige... Fik du nogen i alt det? Ja, jeg tror, jeg fik 3-4 stykker eller sådan noget. Ja. Men jeg dog så. Det er så lidt mærkeligt, det der. Kan vi lige tjekke efter optagelsen. Og jeg kan nok også se, der er sådan noget lidt om på pakken. Bloksen er det samme, men sådan... Sværet og det, man pvp'er med, det er sådan noget lidt om. Så har jeg lidt at vække imellem, kan man sige. Vi har ikke pot mere, det... Og hvor bliver min random key af? Den bliver der. Kan vi lige spille den? Eller... Fyre den, kan man sige. Og desværre med, det så lige og rigger. Og jeg jumper sådan mest i chatten, når jeg sådan... Okay. Hvad sidder du om? Det er også ham, der har mig der. Flip. Han skal meget. Men skal vi ikke bare lige cut til for den så giver på? Så tænker jeg, at vi gør. Så er vi tilbage, og jeg fik jo den her random key før, jeg kan lige se. Og lige forfyrer den i hvert fald. Og så fik sættet, så fik 200. Jeg tænker bare på det her, og så tager vi random tape i hvert fald. Jeg ved ikke med dig. Ja, lad os gøre det. Yes, og så spawner vi her i søen. Nej, jeg kan spawn op på træet. Øj, den random key mangler vi faktisk at tage. Okay. Jeg er aldrig kommet ned i ravinen. Okay, ned i ravinen. Der er jeg i hvert fald. Yes. Fik jeg noget en random key. Ej, folk de havde folk der bogspaner. Ej, man gør ikke det. Det er også... Det synes jeg også er sådan en ting, der er ret træls. Og der er enchanter nede i ravinen. Åh, lad os gå for ham. Jeg pregapper. Han er nede i ravinen. Hvor er han? Bag os, ravinen. Okay. Undskyld, der lige bliver lidt stille her, hvorfor? Der er nede bagerst. Og midt, han er sådan oppe ved træet. Han går hen mod spawn. Okay, Let's see. Ja, jeg ser det. Kom og hjælper. Okay, vi er i timer med Rødberg, gør vi ikke? Det tror jeg, gør i hvert fald. Jeg ved ikke, hvad der er. Der er mange, der redspringer, mand. Er du sindssyg? Fik du ham der? Nej, så hans teammates kom, og så var de tre mod en, så. Det er så fint. Det er han i byen, han i byen, han i byen, han i byen. Kom her. Og jeg fik, jeg fik en. Hjalte, lootede det. Ja, skal jeg loote det? Jeg bare hjælp. Det var bare Mario. Se det til. Okay, der var en random key der. Den kan vi lige tage. Okay, der kom lidt action der. Det var meget nice. Og ham der, han bogsvang lidt. Kan vi tage den dernede? Er der nogen enchanter nede? Nej, jeg ser ikke sådan noget. Nej. Men i hvert fald, I kan også join, hvis I vil se det her nye map i hvert fald. Og for at pvp det her, så kan I jo selvfølgelig join med IP'en, der står, kommer til at stå i description, eller beskrivelsen, hvad man nu skal sige. Så ja, den er jo også bare marpvp.dk. Vores pot er allerede gået ud, der er ikke så meget tid tilbage af den. Nej, jeg har heldigvis stoppet, eller jeg har en til pot med, så. Ja, det skal vi. Det var, tænkte jeg, det var dig, der blev slået. Okay, der fik jeg ham. Der er enchanted nede, enchanted. To enchanted nede. Okay, og vi... Ham kan jeg godt lige gå væk, ja. Nede ravinen. Ravinen. Ja. Kom så. Jeg bliver lidt ældet her. Åh mand, jeg er helt kold til at få pæl lige nu, er du sindssyg?
til dig. Nå, jeg får noget ravine i hvert fald. Okay, der blev lidt stille der, Mads. Der var lige i, kom lidt fejl, men så er det godt, der lige er lidt musik eller noget, sådan... Lige kan... Og hænge det. Jeg tænker, skal vi ikke prøve at komme op i soren, Hjalte? Jo. Jeg kan sige, at vi har rekordet i små 10 minutter. Jeg ved ikke, om det er mulighed for at komme op i soren i hvert fald. Vi kan også... notch på dem der. Nej, men jeg har brugt min notch. Okay, ja, det prøver jeg så nu. Det. De stod to i... Okay, jeg tror, jeg har mulighed for at komme op i spawn nu. Det, jeg ved ikke. Hvor? Eller ikke. Nej, det har jeg ikke. Ja, jeg fik dem. Okay, nice. Så bare lige dem få gear, det er sådan lidt. Der var en random key der. Den vil jeg gerne have. Okay, lad os lige prøve at se, om vi kan få lov til at komme op i spawn nu. Jeg okay. Hvis de bliver været rush bang. Og så hvis man kan finde noget parkour, vil det være meget dårligt også. Åh, mand. Tæt på at komme op. Okay, det ser ud til, at vi dør på den, der regner med. Okay, lad os prøve at komme op, Hjalte. Nej. Det kan jeg ikke forholde til. Kan vi bare... Hun okay. Hjælper dig. Der er en, der potter. Hold lige. Er der lige... Det er der sådan, Ronny er lige potter. Han er på mig. Okay, der kommer vi op. Jeg cutter lidt til, vi lige har en key på os, og så... Så er videoen af. Så er vi tilbage, og jeg har lige købt to Emerald Keys, og så tænker jeg lige, at mig og Jalle måske lige kan tage to kanskje på 3K. I hvert fald sådan, så vi lige... Så gamler vi også lige lidt mod hinanden, ikke? Jo, lad os gerne. Så kan vi lige... Og hvis I ikke har set det, så kan vi lige vise det frem på den måde, kan man sige. Og jeg fik faktisk profit på de her to keys. Men skal jeg lave et CF 3000? Ja, så jeg går lige ind i den. Jeg skal lige... Har du lavet det? Ja. Jeg kan ikke få lov til at gå ind i CF menu, kan jeg komme her. Okay, selvom jeg har overhovedet CF ind. Og der var en, der tog det. Jo, sådan der. Se. Åh. Han vandt det. Okay, jeg laver en chef 3000. Tag den. Ja, Kom så, Hjalte. Kom, sådan der. Okay, Hjalte. Tak for pengene. Nej, ikke noget. Prøv igen. Okay, det var så sådan en ældre sådan. Ja, det okay, jeg er meget uheldig. Nå. Men jeg tænker, det var alt for i dag, så jeg vil sige mange gange tak for at se med den her video. Husk, at du skal gerne til kanalen, og så ses vi bare i næste video. Ah, hej.